Jeg har udgivet mit helt eget merchandise. Der er to fede designs i både t-shirts og hoodies. Find det på Daily Merch eller linket i beskrivelsen. Ho, ho, ho. Og oh, glædelig jul. Ah, det var gas, det var gas, folkens. Hvad så? Velkommen til en ny Prank Wars video her. I kan måske se på titlen der er sket noget sindssygt i den besøgeren. Og oh, nej, det er ikke clickbait. Det er sindssygt nok, hvad der er sket. Og jeg vil rigtig gerne fortælle, hvad der er sket videre Det er nok noget med at gøre med at miste et liv, måske. Åh, oh, nej. Åh, oh, jeg er lidt ked af det. Jeg er lidt ked af det. Åh, oh, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Oh my god. Nå, men der, lige inden jeg forklarer, hvad der er sket og så videre, så tager vi lige hurtigt videoens random subscriber, som i dag er Anne. Og hvis du tænker, ligesom Anne kommer op på skærmen lige her, skal I hoppe ned en videoen. Tryk på subscribe. Og I kan, se, kan I se den lille klokke dernede ved siden af? Skal I lige hoppe ned, og så skal I lige lave, se hvis jeg lige kan gøre det sådan. Ding, ding. Skal I lige slå til den bare, bare én gang. I skal lige danse til den én gang. Men sagen er denne. Jeg har så altså mistet et liv inde på søren, og ved lad os lige putte noget armer på. Vi putter lige hele muligheden på. Vi skal ikke risikere at miste et sidste liv. Fordi hvis jeg trykker tab her, så kan I se, at jeg har fået et rødt navn. Ja, jeg har fået et rødt navn i serveren. Og så tænker jeg nok, dem, hvad er der sket? Er du blevet slået ihjel eller noget? Er du sprunget i luften eller noget? Fordi i sidste video, der var vi oppe at flyve helt derop i vores base derop, og der hoppede jeg ud fra med ingen vinger. Og det var lidt crazy. Og øhm, sagen er simpelthen den, at jeg har stået øh, FK hen på serveren med et ton of, of i hånden. Og øh, så kommer jeg tilbage fra at spise aftensmad. Og så mangler mit tuner for undying, og det synes jeg var lidt mærkeligt, fordi jeg havde det jo i hånden. Og så øh, stod jeg heller ikke det sted, hvor jeg plejede at stå, for jeg stod nemlig over ved sengene her. Og jeg synes det lidt mærkeligt, at jeg stod oveni, eller sådan lige her ved siden, jeg stod sådan foran sengene her, uden tuner for undying i hånden. Og så tænker jeg, hvad delen fisk dem? Er du blevet pranket eller et eller andet? Og så øh, jeg mærke til, at jeg har fået et rødt navn. Og det jeg har gjort, det er, jeg har stået herinde, så har jeg bare stået sådan her, sådan helt stille, og så har jeg stået FK-fisket. Bare stå sådan her. Og så bare fiske, fisk. Og I kan jo se hernede på at jeg har gjort det i... Jeg ved, jeg ved ikke engang, hvor lang tid jeg har gjort det, for jeg er jo, blevet, jeg er død og undervejs. I kan se, at jeg har skaffet det her ved at stå og fk fiske Så det er ikke engang, fordi jeg er kommet sindssygt langt. Cirka, ja, hvad skal vi sige... fire stacks uh, items. Lidt mere måske. Øhm, men jeg står efter fiske Og så stod der chatten, at jeg blev dræbt af en zombie. Og øh, den zombie, den er væk inde på serveren. Den er ikke herinde i budder længere. Jeg kan i hvert fald ikke finde den derinde. Og jeg kan ikke finde, øh, jeg ved ikke, var der overhovedet noget zombie hernede. Det kunne være, at, at, den ligger død eller et eller andet. Øh, lad os se. Åh, oh, jeg vil gerne, nej, jeg vil gerne ned. Sådan, sådan Og vi skal helt ned. Sådan, sådan der. Ja, okay. Der ligger ikke noget zombie nej. Og heller ikke på nogen af hylderne her. Så, det er en smule mystisk, men jeg er desværre død til en zombie, og jeg ved ikke helt, der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre ved det, altså den har dræbt mig og fået mig ned på ingen liv, og så er mit turn of undying gået ind og prøvet at redde mig, og så efter det sådan den løbet ud, så er den bare blevet ved med at slå, så det har taget 100 år for en zombie om, og øh, ja, nu har det prøvet at dræbe os, og I kan også se på mit armor her, at det har mistet sådan rimelig meget durability, faktisk rimelig meget, og min chest bliver sjovt nok ikke, for jeg har haft vinger på, så igen, altså hvis jeg havde haft min på med Thorns 3, så vil jeg have overlevet. Tænker jeg. Især, især når man har 200 undying, så burde som jo have dræbt sig selv. Så, ja. Øhm, der er ikke andet at gøre ved, at øh, vi skal passe på henne. Ellers så ender vi med at skulle blive begravet herovre sammen med Mr. Spyplan. Altså overvej lige den her mega fine statue her. Og de her flag og det, som vi har lavet her. Så vi kan lige kigge hernede i Mr. Spyplans kiste. Er der noget tilbage? Ja, der er stadig noget armor. Og ja, ja, rip, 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 Mr. Spyblind på Sørum. Ved du, at vi skal passe på, vi skal passe på, at vi ikke også dør. Så nu er det vigtigt, at vi lige tryer lidt. Men vi skal selvfølgelig også lave noget af episode, fordi det er nemlig sådan, at S. Jacob, han, er har altså startet på et projekt, og jeg synes, det er et mega fedt projekt. Han er nemlig besluttet for at bygge en zoologisk have. Og zoologisk og zoologisk have, og jeg tror lige, vi løber op og sover. Men det er i hvert fald noget med, at han vil bygge et, et, et fængsel til øh, mobs eller noget. Uh, øh, zoologisk have eller fængsel. Det bliver en eller anden kombination. Han har i hvert fald fortalt mig om det. og der står festet med rødt navn og lægger mig til at sove. Åh, Oh man, og navn i tab Altså det betyder en gang mere dør, og så er jeg ud for serveren Så, crazy crazy Altså, med han er død inde på serveren Øh, Keen, jeg ved ikke om han bare er inaktiv eller om han også er død. Jeg, jeg tror bare han er inaktiv Så har vi Mr. Spyplant der er helt død Og tre, øh, Trier, nej Tria, Tria, han lever vi stadigvæk Jeg ved heller ikke med Foxy om han er inaktiv eller han lever stadig inde på serveren Men, der er i hvert fald to der er helt sikkert døde, og vi skal ikke være den tredje Så nu skal vi lige øh, holde lidt ud men, hvad hedder det, S. Jacob, han er simpelthen ved at starte et projekt her. Og oh, jeg tror næsten, det er noget af det her. Prøv at se her. Oh, en kæmpe togbane. Lad os lige kigge, hvor, hvor starter den henne. Øhm. Um, den starter herude et sted. Okay, den er, den er rimelig langt nede af togbanen. Hold da op. Har vi en minecart eller noget? Nej, det har vi ikke. Det kunne ellers lige være sjovt at se. Der må have været et eller andet mob, han har skulle fragt det herfra. Men han vil simpelthen skaffe et af hvert mob, som jeg kan forstå. Og jeg tænker, at vi skal prøve at hjælpe ham lidt. Så derfor tænkte jeg, at det kunne være sjovt at hjælpe ham med at finde nogle af de der mobs. Og det kunne eventuelt være noget, vi kunne tage nogle moneter for. Altså tjene lidt diamant af for at hjælpe. Fordi jeg tænker, at han godt vil have noget hjælp. Og øh, jeg skal vi se. Nu er det ikke... Oj. Okay, nu er det ikke noget med, at vi bliver pranket eller et andet. Øhm, nej, okay. Vi lister sind for. Uh, oh, wow. Det ser godt ud. What? Åh, oh, oh, jeg, fik, jeg fik lidt chok. Åh, <laughs> to. Hvad står der her? De kan ikke se os, eller hvad? Nej, hvad står det her? Ingen adgang, charge creeper Og hvad har vi her? Vi har en masse blocks og sådan noget øh, Og hvad er herinde? Det er sådan nogle fængselsceller Ej, hvor sjovt, det er virkelig fedt lavet der Så her har vi en baby zombie Okay Og den kan ikke, den kan ikke se sig, hvad? <laughs> vi kan lige kaste en pil på den Jeg skal ud her og kigge Heller ikke noget her, nej, okay Så han har fået en baby zombie og charge creeper Hvis en charge creeper, det er rimelig måde at få dem ind Der er to styk det er, det er hvad jeg kalder overskud Han må godt nok have nøje på Fordi hvis de springer så dør man Så lidt sindssygt at han har gjort det er to omgange Jeg kan se Han er jo selvfølgelig i gang med at bygge videre på hans fængsel her Og få det indrettet Og der er altså alligevel plads til 1, 2, 3, 4, 5, 6 Og så er der også nedenunder her 7 Og der er rundt 8 Nej der var en 8, 9, 10, han har plads til 10 mobs mere Jeg tænker egentlig der er mange flere mobs end, øh, end 12 mobs i alt Så at måske ikke alle han vil have Men jeg tænker at vi godt lige kunne tilbyde vores hjælp Så lad os har vi noget træ på os Er noget i kiste måske Ja det er der Vi snupper lige lidt træ Jeg tænker det er okay Så lad os lige craft der og få placeret nogle skilte For så synes jeg vi skal tilbyde vores hjælp Og jeg, jeg, jeg tænker er det ikke bare sådan et eller andet 5, 5 diamanter Eller sådan noget per, per øh, svær mob hvis vi tager sådan en red carpet her øh, Og så lige gå ned her i enden Og så lige markere vi har haste, crazy Sådan der, lige markere enden her Sådan der, laver den rød så lægger man mærke til det. Wow, der kom nogle skilte op, og der kommer også lige en bedre ramme på. Hvad siger I så, folkens? Prøv at se her. Jeg har skrevet. Hey Jacob, dem her. Jeg synes, dit nye projekt er mega sejt. Jeg kunne forestille mig, at det tager lang tid at fange alle op selv. Derfor vil jeg gerne tilbyde min hjælp med at indsamle nogle af nogle mobs. Ja, øh, det lyder, jo, det lyder fint nok. Øhm, Aflæg en bestilling i min base, og så skrevet parentes slot. PS, et mob er lige med 10 dia. Smiley! Så, det vil sige, at øh, jeg tager ikke 5 diamanter per mob. Det bliver simpelthen 10. Det bliver lidt crazy, crazy, men øh, jeg, kan godt lide, jeg kan godt lide det. Men samlet set, så synes jeg egentlig, at det er en meget fin deal. For han får noget hjælp med at samle nogle af de her mobs her så han ligesom får fyldt hans nye projekt ud, og det kommer til at gå lidt hurtigere, fordi jeg altså, tænk på, hvis han skulle ud og finde en panda, eller et eller andet det ondt mob fra Nederland eller sådan noget. og vi har jo en base i Nederland så vi kan jo lidt få sådan noget transporteret der, men altså, det, det, tager jo noget tid, ikke? men jeg synes, det kunne være sjovt at hjælpe ham helt klart, så han ikke står med det helt selv, eller hans hold står med det helt selv, man må godt samarbejde lidt på prank men vi kunne selvfølgelig også prank, for eksempel, hvis han siger, at han skal have en panda, og så, hey, så bygger vi en eller anden uh, panda ud af jord, og så tager vi tit hjemme for det. Så det kunne faktisk være lidt sjovt. Jeg ved ikke, uh, om det vil være lidt for ondt. Oh, der kunne nok komme lidt hul hernede. Hvad sker der her? Oj, dum skelet. Ja, sådan der. Læg dig. Læg dig. Sådan der. Så får den bare lov til at ligge og Læg nu smed jeg buen. Væk med det der. Sådan der. Ja, det kunne være lidt sjovt at lave sådan en prank, men jeg ved ikke, om det er alt for ondt. Um en ting dog, det er jo, at vi, har jo, vi havde jo lavet en prank her, hvor vi havde en masse diamanter der, gennem en kiste, fordi vi havde været på, hvad kan man sige, togt ved ud at stjæle. Og situationen er simpelthen den, jeg, at de har, de, har fundet de her diamanter der, fordi der er nogle af jer, der er sladret. Er der nogle af jer, der er sladret? Ja, det er da lige præcis, der er nogle af jer, der er sladret. Og så nu er det tid til, at I slader tilbage. Please, vil I ikke fortælle mig, hvor I har gemt alle de der diamanter der? For jeg kunne altså godt tænke mig at måske lige låne dem lidt. I hvert fald lige stille dem lidt tilbage. Så hvis I ved, hvor alle de her diamanter var i den her kiste og de andre 20 koster der. Hvor de er henne, så skriv lige en kommentar med. Det kunne være rigtig nice. Men jeg tænker, hmm. Skal vi se, om det sige casino stadig virker. Smid en diamond i hopperen og prøv chancen. Har vi nogen her? Ja, jeg tror nok lige, at vi har nogen her. Skal vi se. Hvis Vi starter med 10 diamanter her. Så... Og så, så, tager vi ikke flere, fordi ellers så, øh, så får vi lidt et overforbrug. Øhm, der er også double on nothing. Ej, ved der skal vi tage tre på stribe. Se, vi kaster en der. Åh, oh, det der misset vi. Vi skal lige kaste lidt op, Vi kaster en der. Sådan der. Og en. Ej, okay. Kaster igen. Og... Ej, tre på stribe! Uhuh! Uh Åh, oh, jeg profit. Vi er oppe på 11. Det med man. skal bare kaste ud. Ej, ved der vi kan godt lige... En til. Og så tre på stribe igen. Kom så. En, ej kom nu Kom nu Gør lige, jeg på 3 på Er ja sådan der, 12, 12, 12 Sindssygt, okay vi laver profit her Så går vi lige ind her, double or nothing Så skal vi lige putte en diamond i hopperen Og så trykker vi Okay Og på 13 nu Skal vi lige prøve en gang til Okay, sindssygt Øh, det fungerer rigtig godt Skal vi lige, en sidste, så vi kommer på 15 Sådan her. øh Nej Prøv igen, please Nej. Jo, jo, 14. Kom nu. Og så skal vi op på 15. Kom nu. Nej. Ej, oh, kom on, kom on. Nej. Og vi lægger dem ind igen. Kom nu. Nej. Kom nu. Ja. Og igen. What? Den spiser dem bare. Hvad du, vi putter lige? Ja, okay, vi er oppe på 10 igen, oppe på 10 igen, der vi starter. Okay, okay, I godt se game, det kan altså ikke helt betale sig. Vi lægger lige en diamant ind her hey, haps. Og vi er på 12. Skal vi lige se om vi kan ramme en til af dem her. Det giver ret godt det der 3 på strip. øh, næsten. Ligger en ind igen. Ej, kaster igen. Kom nu, kom nu. Yes, yes, yes. Og vi er på 12. Jeg tror bare vi slutter. vi slutter i profit. 2 diamanters profit. Og jeg skal ikke bare kaste en der. Woopski, lige se der. Og 2 på strip. Ja, kom nu. 3, 3, 3, 3. Nej, okay, vi stopper der. Ved vi fik en masse sjov ud af det der, men ja, som I kan se, så er det ikke fordi det hele kan betale sig. Man skal altså være lidt heldig. Men uh, jeg tror, hvis man bliver stående derinde, så kunne det godt være, at man kunne lave nogle, nogle gode moneter til jeg tænker mere, at vores, uh, hvad kan sige, vores mob ekspertise det der med, at vi skal finde nogle mobs på Ishaka, det tænker at vi kommer til at tjene lidt bedre på. Og på på at tjene, tror jeg ikke, der er lidt herovre i shoppen, vi kan snuppe. Jeg ser her, er der blevet solgt nogle raketter? Øh, uh, Nej, det er bare de to for sidst. Eller vi snupper dem, vi snupper dem bare. Øhm, hvad med Halloween-shoppen? Jeg ved ikke, om vi skulle have sat prisen lidt ned, eller om bare fordi det er ikke er Halloween længere, folk ikke gider at købe det. Blod, pumpkins. Nej. Ej, okay. Før nok, før nok. Ja, vi har to diamanter her. Dem ligger vi bare ind i kisten. Sådan der, jeg skal se. Vi kan lige tage den her en stak raketter med over og genopfylde. Lige så det ser lidt godt ud. Sådan der. Upski. Noget vi kunne gøre, det er fordi jeg tænker, at Dulek Shop her, den får rimelig meget opmærksomhed på dens udseende. Så overvej, hvis vi byggede en kæmpe raket her i sporen, Og jeg kan godt lide det der juletræ der, det er lidt sjovt. Men overvej, hvis vi byggede for eksempel en kæmpe raket, lige her fjerne de der, de der rør her. Jeg skulle de lige sige sukkerrør, men det er jo egentlig bambus, det der. Overvej, hvis vi bygger en kæmpe raket her, tror jeg ikke, så vil der komme nogle, nogle flere kunder. Det kunne da være lidt cool. Eller bygge en raket op i luften. Og så en stige op til den. Uh. Oh, jeg tror jeg får rigtig mange gode idéer lige nu. Det kunne jeg i hvert fald gøre. Men. Faktisk jeg vil i hvert fald sige tusind tak til alle jer der så med på den video. Den her video den blev lidt crazy. Og nu skal vi ikke dø igen. Sådan her. Fordi vi øh, har mistet liv. Ja. Det, det, var ikke lige, hvad jeg regnede med. Så puha, det var uh, lidt af et chok, vil jeg sige. Så jeg tror heller lige, jeg må tage min øh, uh, på, imens vi runder den video af. For jeg vil sige tusind tak til jer med på den video. Smid like og skriv en kommentar, hvis I kunne tænke at se nogle mere prank wars, Og ellers håber jeg bare, at I har det rigtig dejligt derude. Vi ses i næste episode, folks. Hej hej!